tage billederne nu. Og nu optager den. Du er godt klar over, at det du optog sidste gang, det var ikke det, der blev til noget. Men jeg kan ikke finde ud af, hver gang jeg trykker, sagde den et eller andet. Men altså, du skal ikke føle dig dårligt tilbage over det. Jeg kan ikke finde ud af det. Sådan gammeldags sport. Jeg skal op, jeg kan lidt lidt. Jeg skal have et 3 til 5. Jeg op med 3 til 4. Og så jeg skal bare have den lille bekæmt der, som resten af. Jeg kan godt sige pres på ytteren og resten af takten. Jeg tror ikke, det er noget. Yes. Tak lidt tid. Kom nu, kom nu. Presselag, fordi ellers så skulle jeg ikke have halv pause. Ja, du havde pause. Men på 2 eller 3 skulle jeg ikke.